Godmorgen alle sammen. Jeg har bare lige spist morgenmad og lavet mig en kop kaffe. Men jeg var bare i filmehumør i dag, så jeg tænkte, okay, jeg skal ikke noget, så jeg kan ligesom ikke rigtig vlogge. Så det skal ligesom være en video, hvor jeg sidder herhjemme og laver et eller andet. Og for ikke så lang tid siden lavede jeg altså en makeup challenge, hvor at jeg lagde et full face makeup, hvor jeg kun måtte blende det med makeupens indpakning. Det er svært at forklare, men jeg linker til videoen ned i beskrivelsesboksen, hvis I vil se den også, hvis I nu ikke har set den. Jeg havde det i hvert fald super sjovt med at lave den, og der var også rigtig god respons. Så jeg tænkte, at i dag laver vi endnu en makeup challenge. Men jeg tænkte heller ikke, at det var mig, der skulle eller hvad det bare for en, fordi at jeg er ikke så kreativ tænkende nogle gange. Det er faktisk virkelig tit, men ikke lige i den her situation. Så jeg har spurgt jer på Instastory, hvilken makeup challenge I synes, jeg skal lave. Og den, der blev sagt flest gange, det er et full face of makeup, hvor jeg kun må bruge mine hænder til at blende. Og jeg har sådan en idé om, at det ikke bliver så svært. I don't know. Lige meget hvad, så tror jeg, det bliver super sjovt. Så jeg tænker egentlig bare, at lad os komme i gang med et full face of makeup kun med brug af mine hænder. Jeg har bare smidt alt min makeup på sengen. Tænker lige, vi starter med det her garn. Det der hår skal jo ikke falde ned. Og så tænker jeg også, at I skal zoomes lidt ind. I zoomet ind er klar, så jeg tænker egentlig bare, lad os jump right into it. Måske er det faktisk en god idé at starte med bryn, fordi jeg tror, de kommer til at kræve, at jeg laver dem om 800 gange. Eller i hvert fald tør af omkring dem, så måske er det en god idé at starte med dem. Normalt bruger jeg sådan en øjenbrynspensel, men det kan jeg jo ikke rigtigt, fordi jeg skal bruge mine hænder til at påføre det. Så jeg har to muligheder, jeg har fundet. Den her sådan powder brow palette og Cabrow. Den er bare virkelig gammel. Må det stadig gå. Det er nemlig de to ting, jeg har, som er powder, jeg kan påføre med mine hænder-agtige. Problemet er, jeg tror, at Cabrow er bedst, men den her er lettere at få adgang til, så jeg tror faktisk bare lige, at jeg går direkte ind. Ja, det kommer ikke til at blive godt. Jeg har glemt et spejl. Så sidder jeg her og tror, jeg kan gøre det godt, og så har jeg ikke noget spejl, så man, wow. Så kan vi også se noget. Måske lidt nemmere så. Som jeg sagde sidst, det er ikke meningen, det skal være pænt. Det er meningen, det skal være sjovt. Ej, problemet er, at jeg jo hækler og strikker, hvilket gør, at jeg ikke er lange negletypen. Hvad foregår der her? Det gør ondt jo. Der kommer jo ikke noget på. Jeg tror, den her challenge er ligesom den anden i den forstand, at måske skal man bare se mig langt væk fra. Fordi det her, det kan jeg jo godt se ikke går. Men det her tror jeg går. Altså, det er så åndssvagt, det her. Altså, det er smertefuldt jo. Så lige tager en lille smule. Det er i hvert fald svært at være præcis. I får stadig lov til at se på et betændt øre, fordi at det kan ikke gå væk umiddelbart. Jeg tror, det var det for bryn. Jeg er ikke tilfreds, men det kunne stadig være værre. Jeg kunne virkelig godt bruge noget brow gel, men det er lidt svært uden at bruge applikator. Jeg tænker lige noget læbepomade. Jeg skulle lige til at snyde. Jeg tænker ikke, at jeg behøver at involvere jer i, hvilke produkter jeg bruger. Fordi det er jo ligesom ikke helt det handler om. Så jeg tænker, hvis der er nogle produkter, jeg bruger, I godt kunne tænke jer at vide, hvad er, så skriv det i kommentaren, så skal jeg nok sørge for lige at svare jer. Lige nu går jeg egentlig bare lige ind med en noget moisturizer, for at få lidt fugt til huden. Og det her tænker jeg bare lige, vi skipper hurtigt, fordi at det ikke er svært. Jeg gør det her med hænderne til dagligt. Jeg føler ikke for det tungeste makeup i dag, så jeg tænker egentlig bare at gå ind med en moisturizing skin tint. Og jeg freaking elsker den. Og det her, det bliver man bare klar med på hænderne. Men det er godt, jeg har taget en masse papir og klude med herind, så jeg kan vaske hænder mellem hver step. Men der er ikke så meget at sige, det bliver med hænderne. Mit mål med det her er, at i dag, der er det fredag. Og I ved måske, hvad det betyder. Det betyder nemlig, at der er et nyt afsnit af Forræder ude. Hver fredag mødes hele familien hjemme hos Melissa, og så ser vi afsnittet sammen. Og det vil sige, at det skal vi selvfølgelig også i dag. Så jeg tror, jeg vil sætte mig et mål for den her challenge, og det er, når jeg ser dem senere, så er der ikke nogen, der kommer til at kommentere på min makeup, fordi det ligner bare min normale makeup. Min mål er, at der ikke er nogen, der kan se, at det her det virkelig har været en challenge. Jeg kan bare lige tænke om, jeg har fået en ny concealer, jeg gerne vil bruge, så det var jo en mulighed for at bruge den. Problemet er, at jeg ikke kender den her concealer, og derfor kan det jo være, at den ikke er god. Men så kan jeg i det mindste blame det på den, hvis det bliver grimt, og ikke mine manglende skills. Og så går det løs. Det her tror jeg ikke er svært. Jeg tror ikke, det bliver super grimt. Men der var en gang, hvor jeg lavede alt sådan noget her med hænderne til dagligt. Altså, det var bare sådan, jeg lagde min makeup. Og jeg kan huske, at det er en arm workout. Det skal nok gå. Det er da godt nok også tidskrævende. Okay, jeg har taget alt for meget på. Nu er der jo ligesom ikke rigtig nogen børste eller beauty blender til at suge produktet op. Så jeg tror, jeg... I overdid it. Ej, det ser afskyeligt ud i virkeligheden, fordi den er alt for lys, den her concealer. Det ser bare crusty ass ud. Okay. It's time for cream bronzer. What do I wanna use? Vi giver Milk et skud, men jeg er bange for, at det er et dårligt valg, fordi den er ikke så flydende. Og jeg kan ikke finde ud af, om det vil være en fordel eller en ulempe i det her. Så jeg tænker at prøve, og så starte stille og roligt ud. Det gode ved den her er, at jeg kan sørge for, at der kommer meget lidt af gangen på. Det synes jeg er sværere med andre cream bronzer.
challenges. Jeg synes faktisk, det fungerer. Men jeg føler også, der kunne være sværere challenges i den her verden. Fordi der er jo mennesker, der gør alt det her med deres hænder, er der ikke det? Det skal der nok være. Det må kunne lade sig gøre, kan man sige. Nej, det var ikke godt. Nose contour var ikke en god idé med den her. Jeg har ikke tænkt over, hvordan filen jeg lægger powder på. Eller sådan puder under øjnene og sådan noget. Hvordan sætter jeg det her? Altså, det kan man jo ikke med hænderne. Det var et okay hit med den bronzer, så jeg tænker, vi tager den samme i blush. Ej, og jeg er træt i den her arm. Jeg laver sådan krydset finger. Det er sådan min teknik, det her. Det synes jeg fungerer godt. Jeg kan arbejde med det her, siger jeg. Problemet er lidt, at hver gang jeg gør det her, lægger et nyt step på, så føler jeg bare, at jeg tager det sidste step af. Altså, det kan man ikke se. Jeg lignede bare hende, der var dramatisk der. Liquid highlighter, tænker jeg faktisk, bliver et af de nemmeste steps, så det er jeg ikke så nervøs for. Det var noget på min bukser. Jeg kan kun finde min foundation puder, og det er det dummeste at lægge, fordi det sidder bare fast. Prøv lige en lille smule og se. Ja, det var en dum idé. Nu er helt gul i håret. Ej, nu bliver jeg nødt til at gøre det den anden side. Dum beslutning. Lad os prøve. Okay, det fungerer lige nu, men jeg føler også, det sådan er nemmere at få til at fungere under øjnene frem for hele håret, men altså. Altså, jeg føler, jeg skal gøre sådan her. Ej, hvor virker det her åndssvagt. Prøv lige at se det her. Jeg er stadig helt fedtet. Det hjælper ikke det her. Måske skal jeg bare ikke have powder på i dag. Det var så sjovt lige indtil det her punkt. Bronzer. Jeg gjorde lige sådan her, som om det kommer til at hjælpe. Hvorfor fungerer det lidt? Men også kun lidt. I kan ikke komme og fortælle mig, at det ikke kunne være værre. Der er bare fuldt ud silence herinde, fordi jeg koncentrerer mig. Ikke så kønt i panden især. Jeg føler bare gerne, at jeg vil have noget... Det får jeg aldrig blandet ud, det her. Jeg vil gerne have noget bronzer på mine æblekinder her. Jeg tror, det bliver lettere, hvis jeg har en base for min blush. Jeg er virkelig også spændt på, hvad jeg finder på med mine øjne. Fordi det ville jo ikke være sjovt, hvis jeg ikke lavede et øjenskygge-look eller prøvede at lægge eyeliner. Altså, så ville det jo være en tam video der. Så jeg bliver nødt til at prøve et eller andet. Jeg synes også ikke lige, der sker en skid herovre. Det er mere glitter, jeg får i hovedet end blush. Sker der noget på kameraet? For der sker ikke noget i virkeligheden. Det var jo ikke det, jeg ville. Men okay. Highlighter. Det er virkelig lang tid siden, jeg sidst brugte den her. Jeg brugte den meget en gang. Fordi det er en meget sådan settle highlighter. Og jeg er stadig i den der fase, hvor jeg elsker highlighter i den her face, ikke? Men lige i dag, der tænker jeg, at det var smart at tage en lidt settle en, så jeg havde endnu finde den her frem i skuffen. Og jeg tror, det var en rigtig god beslutning. Ved hvor jeg er klam. Mine hænder er så klamme lige nu. Kønt er det ikke. Jeg kommer lige til at snyde. Hvor er mit snyd? Jeg kommer lige til at snyde, fordi jeg skal have lidt setting spray på. Og det kan man ikke gøre med hænderne. Altså det kan jeg jo godt se. Så 2 sekunder. Næste step må være øjnene. Det må det jo være. Jeg har fundet nogle paletter frem. Denne her tænker jeg især kunne være ret god, fordi der er nogle farver, der kan noget, ikke? Og så ser vi, hvor vi ender. Starter lige lidt blødt ud her for at give mig selv lidt selvtillid. Tænker den her meget lyse, lyserøde, den kan vi godt lige starte med. Altså en ting med den her challenge er også bare, at det er meget nemmere i den ene side end den anden side. Det er sgu da meget fint. Jeg skal altid sætte jer til opladning på de mest åndssvage tidspunkter. Jeg har taget flere paletter med, fordi det skulle være nemmere for mig. Den der skræmmer mig. Men måske er det det, der skal til. Lev lyden på kanten. Nej! Den var meget koldtonet. Jeg blev jyde der. Det andet gik det ikke. Jeg fuck op. Det her øje vil bare ikke. Og det er selvfølgelig det øje, I skal se på. Det er virkelig ked af, I skal. Som om I kunne gøre det bedre. Okay, okay. Jeg kan lige tage noget lyst heroppe, bare fordi jeg kan. Åh, jeg skal skifte fingre. Den anden er stadig helt mørk. Sådan der. Jeg har også taget den her fun en med, fordi der var nogle farver. Jeg tænker, vi skal have noget farve på. Okay, jeg ved, hvad vi gør. Ikke sige, det ikke er det smukkeste i nogensinde set. Så skal jeg begynde at bruge den her. Ej, wow. Det var kun et lille, lille, lille lag. Jeg laggede lige der. Jeg ville kun sige lille en gang, og så kunne jeg bare ikke stoppe. Ej, jeg skal have mere på. Vi tager lidt lag med. Ej, det var den flotteste øjenskygge i verden. Det er Kat Von D for Hilda. Lige... Hvad står der her? Prøv Hilda. Farven, der hedder Ina. Det er smukt, det kan jeg virkelig godt lide. Wow. Ej, den skal vi også lidt på her nu. Fordi jeg tænkte, at lad os lave et pop of color i mit inner corner. Min hånd bliver klammer og klammer. Hvad? Altså, jeg har ikke engang brugt den her hånd. Hvad er det her? Altså, nå, i den her nose-palette, der er der nemlig den her pink en. Og jeg havde tænkt mig at putte den på min øjenlåg, men nu tænker jeg, at vi lever livet virkelig vildt og tager den her ind. Og så ligner det, jeg har øjenbetændelse, men ej, fy fødsel ikke lige så sejt, som jeg håbede på. Jeg tænkte med mascara på, kunne det jo være, at det fungerede. Slet ikke. Men lad os lige lade som om, at det er meningen. Det er vel også snart Halloween, er det ikke det? Ej, jeg bliver nødt til at gå all in. Altså det her, det ligner jo bare, det ikke er med vilje. Jeg bliver nødt til at putte så meget på, at folk ikke er i tvivl om, det er med vilje, jeg ser dum ud. Jeg har den her farve på, fordi jeg har valgt at tage den her farve på. Jeg troede, det ville se sejt ud, det så hårdt. Ej, det siger jeg ikke, det var ikke med vilje. Okay, bare for at det ligner det med vilje, tager vi også lidt herud. Jeg kunne også bare fjerne det, men hvorfor ikke add til galskaben frem for at fjerne det grimme? Problemet er, jeg kan ikke fjerne det, når jeg ikke må bruge nogen børste eller noget. Wow.
øjenbetændelse. Jeg er ligeglad, ved du hvad, jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg magter ikke det her med. Jeg er lidt mærkelig humør, der kan mærke det. Ej, hvorfor tror jeg den orange? Det var en fejl. Det var en fejl. Jeg tror, jeg kan leve med det her. Jeg har en meget lysere puder her. Lad os lige se, om vi kan rette lidt med den. Altså, i hele fjeset, ikke? Wow! Ja, ja, ja. Nej, gør det bare være. Jeg er nået til et punkt, hvor jeg har stirret mig blind på det. Jeg ligner bare en der er med i The Hunger Games eller sådan noget. Jeg føler, det eneste, der kunne gøre det her look grimmere, det er en eyeliner. Men jeg føler også, at vi er blevet til at prøve. Måske skal den bare ikke være sort. Men man skal også kunne se den. Okay, måske det nu, den der helt mørke skal shine. Og så laver vi lige en eyeliner. Skal vi ikke være enige om det? Med min nejer. Kan man overhovedet se den? Nej. Det er det der, jeg mener hernede med, at det er jo svært, når der er øjenskygge over alt på mine fingre nu. Så det er svært at undgå at ramme andre steder. Så nu må jeg bare lave min ring, og så må jeg clean op efter, fordi det her, det bliver jo ikke godt. Okay, hvis jeg lige cleaner op, hvad? Stay with me. Jeg kan jo stadig se den der sort plet. Men man kan også se, der er en vis liner her. Hvad nu det der? Altså, gå nu væk. Det gider jeg jo slet ikke finde mig i. Det bliver ikke bedre, okay? Skal vi ikke aftale mascara redder det? Og mascara ligesom setting spray, jeg kommer til at snyde, fordi at det er en umulig opgave. Så jeg tager lige mascara på, og så skipper vi det. Det redder det ikke i den forstand, jeg havde håbet på, men det er jo... Lad os gøre læberne færdige, så vi kan være færdige med det her åndssvage nu. Jeg tror, det ville være sjovt. Det er ikke sjovt. Og bare for at gøre det endnu værre, har jeg valgt at lave en meget mørk læbekombo. Og jeg tænkte igen, det ville ikke være sjovt, hvis jeg sådan snød mig lidt igennem det og lavede en nude læbe. Vi må skifte lip liner. Det kan jeg jo ikke lade sig gøre. Så lad os lave en base af rød læbestift, og så en farvet gloss over. Så vi tager den her. Det er fedtet. Okay, jeg er fedtet foran. Meget mere gloss. Very much, very more. Give me more, give me more. Ej, wow. Noget, der fungerer for mig. Håret ud. Finishing touches. Fordi der må være noget, jeg kan gøre for at redde det her. Altså, hvorfor føler jeg, at jeg klarede det bedre, da jeg skulle blende med pap? Ser det godt ud? Det ser faktisk ret godt ud. Ser det godt ud på kameraet også? Hvorfor ser det faktisk okay ud? Det kan godt være, at det sådan... Jeg bare lige skulle have hår. Måske var det det. Det der irriterer mig grænseløst, det der øjenskygge her. Og jeg hader det pink, jeg gjorde ved mine øjne. Men jeg kan ikke fjerne det. Det vil jeg ligesom skulle bruge remedier til. Så jeg bliver nødt til at gå med det. Lad mig høre, hvordan du synes, jeg har klaret det. Og med det er vi færdige med dagens challenge. Jeg kan rent faktisk ikke finde ud af, hvordan jeg synes, jeg har klaret det. For nogle vinkler, jeg tror det er det, der er. Det er fordi, at det her øjenskygge herinde for eksempel, det er en farve. Jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder. Det er også lige meget. Det er en af de der øjenskygger, hvor at den skifter farve ud fra lyset. Så når jeg fx kigger lige på lyset her, der kan man næsten ikke se den, og så er det faktisk ret flot. Men når jeg skal kigge på siden af, så ligner en, der har øjenbetændelse. Så det er sådan lidt ala lyset, og jeg kan ikke selv se, hvordan det ser ud på kameraet. Så du må være med til at bedømme, hvordan jeg har klaret det ned i kommentaren. Det kunne være bedre, men jeg føler også, det kunne være værre. Det var ellers bare alt for den her video. Jeg håber, I har nyttet sig med. Men lad mig høre, hvis der er andre makeup challenges, I gerne vil se for mig. Fordi jeg vil virkelig gerne lave flere. Jeg var lidt idéforladt, så skriv ned i kommentaren, hvis der er flere af sådan nogle her videoer, jeg godt kunne tænke jer. Og så også lad mig høre, hvordan I synes, jeg har klaret det, fordi jeg kan ikke rigtig selv finde ud af det. Men det var ellers bare alt for den her video. Vi ses snart igen.